Jeg prøver bare at forklare dig lidt omkring islam. Og han tilbød at stikke en dildo op i røven på dig 60 gange foran hele klassen. Det var en dreng, der pollede om en netto. I er langt ude, og derfor har vi i Red Barnet vurderet, at der skal indgives en politianmeldelse. Så jeg håber, at rigtig mange mennesker vil joine vores Discord-server. Så jeg prøver bare at forklare dig lidt omkring islam, for at du kan få en idé om, hvorfor at jeg ikke bryder mig om den religion. Jeg er 5. december 2007, så fundet jeg islam. Jeg er fandme nysgerrig, hvor gammel er folk andet. Jeg er 39. Er du fra Mellemøsten? Ja, mig? Mhm. Jeg kan sige, at det er Amanda. Nå, for satan. Jamen, jeg kan ikke se, hvem der taler, forstår du, fordi jeg står ude i køkkenet. Ja, okay. Nøgen. Problemet er jo, når jeg går ud i køkkenet, og stolene står sådan lidt hulter til bulter, så kommer jeg jo til at støde ind i dem med mit enorme lem. Har du noget imod at give en intimbarbering? En hvad? En intimbarbering. Det er, at du barberer hans penishår af. Det er en voksen mand, som har nogle små drenge og teenager omkring sig i et chatrum, og så fortæller dem ydmygende og nedværdigende og voldsomme seksuelle historier. Han taler lidt om strap-on, så er der noget med dick spanking, og så er der en længere historie, som han muligvis læser op, og hvor han så digter nogle af de unge tilhører ind. Så det er altså dem, der bliver udsat for de her sådan ydmygende, og der er, det er rimelig eksplicit. His resolve took another hit as he realized she was going to give the class the most exposed view of his anal punishment. Mrs. Ambruster ramming the dildo straight and hard and fast up his rectum. He cried as he had never cried before at the first violation of his sphincter by the hard plastic tool. Det var en dreng, der pollede om en netto. Hvordan kan en pige gøre det? Hvorfor er det ikke om det? En strap-on. Nå, men er du arbejdet med netto? Er du til at arbejde med netto? Jeg er 14. Hvis en 12, 13, 14-årig tror, at det er helt normalt, at sex og at være sammen, det handler om ydmygelser, handler om at blive nedværdiget, at blive gjort grin af, at det at være i en gruppe, det handler om, at man skal drille hinanden og mobbe hinanden og køre hinanden ned, så kan det faktisk have store og alvorlige konsekvenser for dem psykologisk set og socialt langt ind i deres børne- og ungdoms- og også deres voksenliv. Min vurdering er, at det er strafbart efter paragraf 232 i straffeloven, det er blufærdighedskrænkelse. Og der kan man sige, at her er der også lige et spørgsmål om, nå ja, men er de jo ikke inde i det her rum, og de har selv koblet ind, og de ved godt, hvad der foregår. Så det er altså spørgsmål om, altså, kan man samtykke til det? Og det kan man selvfølgelig, men her er en del, der er i hvert fald nogen, der er under 15. Og der er det min vurdering, at der kan man ikke give samtykke til at blive blufærdighedskrænket. Der er måske nogen, som kan tænke, at jamen, det er jo bare digitalt, og de kunne bare have klappet computeren sammen, og hvor slemt kan det egentlig være? Men det er sådan, at det, der sker digitalt, det er det samme. Det kan have de samme konsekvenser, som hvis det skete ude i den fysiske verden. Prøv at forestille dig, hvis han var gået ind i en skolegård og begyndt at fortælle nogle børn om de her meget ydmygende seksuelle historier. Bare lige samlet nogen, og så bare fortalt løs og brugt deres egne navne. Altså, det er jo langt ude. Selvfølgelig skal det stoppes. Og derfor har vi i Red Barnet vurderet, at der skal indgives en politianmeldelse.